Ine er på vej ud og skal spise noget sushi sammen med nogle kammerater. Og jeg er skrubsulten, og jeg glæder mig sindssygt meget. Er du sulten? Ja, det er. Oha. Et sindssygt godt sted, jeg kan anbefale, hvis du er forbi København, jamen så er noget, der hedder Sakai Sushi, som der ligger på Amager. Amagerbrogade. Helt eksakt ligger der på. Og det smager sindssygt godt. Det er sådan noget, hvor du kan bestille alt det, du gerne vil, for rigtig billige penge. Så hvis man er sådan en grovheder, som jeg er, jamen så er det faktisk en rigtig god investering. Så der er vi på vej hen nu og mødes med en, der hedder Drago og Joanne. Og det glæder mig sindssygt meget til. Det er også vigtigt at være social, så man ikke bare sidder derhjemme og træner dagen lang. Du må gerne tage, Drago. Du tager bare alt det, du gerne vil. Okay, jeg går i gang, så jeg kan ikke vente. Jeg er topsulten, så alle nigiris uden creme, det er mine. Og Lars, det må være det. Det tager jeg. Hey guys, som sagt, så var jeg ude at spise sushi. Og nu er der så tid til at arbejde. Man kan hygge, men det er så tid til at arbejde. Så lige nu der er jeg i gang med at extract det, eller redigere den her mavevideo. Og på den anden side her af den her computer, så har jeg altså en ny vlog, der kommer op i morgen. Jeg sidder altså og arbejder på to computer på en gang. Så work hard, play hard. Det er ikke sådan, det fungerer. Så vi holder på kaffe, arbejder lørdag aften kl. 2 om natten. Og jeg skulle gerne være færdig her med et kvarter, så kl. 2:30. Så går jeg i seng, og så står op igen kl. 8 i morgen tidlig for at arbejde videre. Og så er vi i gang. God morgen. Alright guys. Klokken er 6:30 om morgenen. Jeg vil færdiggøre min morgenmåltid. Og så vil jeg hoppe hen i gym og træne ben dag. Og jeg ønsker bare dig en sindssygt god træning, og så ses vi i næste klip. Just
Lad mig prøve at vise dig præcis, hvad jeg har hentet ind her i Netto. Så vi har noget dansk vand, jeg har noget showpops, jeg har noget kylling, oksekød, bananer, proteinrugbrød, mælk, nogle kulhydratstænger, noget brød, mere kylling, skyer, citroner, grøntsager. Så det her, det varer til cirka 3 dage, det mad her. Så det ligger til, og mad. Bam. Så det ikke lækkert ud det her. Vi har kyllingris og salat. Og jeg spiser 250 gram kylling, cirka 100 gram ris, og salat det var jeg ikke. Og det er min måltid her efter dagens benetræning. Så jeg kan ikke vente mere, jeg gider ikke filme mere, fordi jeg er simpelthen så sulten, så jeg har bare lyst til at dække ind. Så vi ses i næste klip. Jeg er på vej ind i fisketøjet nu. Skal lave et par billeder til sociale medier, så I har noget at kigge på. Du ved, Instagram, min hjemmeside, Facebook og så videre. Jeg skal faktisk mødes med Alexander og Mark. Og så naturligvis min kæreste med. Og hvad der skal ske, jamen det tror jeg faktisk bare er Line og Mark, som der finder ud af det. Og mig og Alexander sådan bare margaratikers. Så team samlet, jeg tror vi er topklar til at lave de her fede billeder. Mark, hvad har du forberedt til os i dag? Jeg har jo bare min telefon her. Jeg skal finde nogle Pokémons. Så vi ses. Vi ses. Go money shot. Woo! Det der synes jeg er meget nice. Åh ja, det er for vildt. Wow, jeg har ordentligt hakket. Alright, vi er lige blevet færdige med vores photoshoot nu. Og så er det tid til at få noget mad. Og samtidig ligger lige derovre. Boom. Så der er vi på vej over. Kan du se her, hvad jeg har bestilt? Jeg har fuldkornsbrød. Naturligvis uden dressing. Og med lidt ost i og bacon og kylling. Så den vil jeg sætte mig til at nyde nu. Og et godt lille hack eller tip, det er, så for aldrig, hvis han ser lige at zoome ind på mig, så for aldrig at putte noget dressing, ketchup eller sådan noget i, fordi det er bare en masse kalorier, du ikke får noget ud af. Du kan sagtens spise noget mad her en gang imellem, hvis du sådan fjerner mayonnaise og alt det der, fordi det er 300 kalorier, der er bare i det. Så det er i hvert fald et godt lille hack. Hvad så guys? Jeg er færdig med dagens job. Vi har lavet nogle mega fede billeder. Jeg viser, hvad jeg spiser, jeg viser, hvordan jeg træner. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du følger med i en vlog. Jeg har ikke mere for i dag i hvert fald. Husk at give videoen en thumbs up, hvis du kan lide den. Vi ses næste.